jo starte med at sige som en vis fru statsminister, vi gjorde det. Det er jo altid med en vis spænding, man starter på sådan et projekt som det her. Vi havde en debataften for at se, om der overhovedet var interesse for noget. Hvad så når vi starter det op, bliver folk ved? Kan de hænge i, til det bliver færdigt? Og det må vi ligesom sige, det er gået over al forventning. Så det endte jo simpelthen ud med, at vi kommer omkring hele huset. Med gang og toiletter og nye vægge herinde og nyt el og køkken og hele svineriet, som I jo kan se. Og det synes vi jo så selv, det er endt ud i Mariagerfjord Kommunes flotteste forsamlingshus. Med den bedste beliggenhed. Og sådan med vores egen beskedenhed, så kan vi sige, at de andre de når os ikke til knæer. Så man må dæmme sige, at vi har fået noget for penge. Det kunne de godt lære noget af nogle steder. Dem, der arrangerer Melodi Grand Prix og sådan noget, det går ikke for svært for dem. Sammenlagt er der brugt ca. 1600 timer på det her. Frivillige timer, som folk i området har ville ligge heroppe, for at vi alle sammen kan få et super dejligt hus. Og så vil vores formand for kultur og fritid lige sige et par bevingede ord her bagefter. Og så når han er færdig med det, så har vi byens ældste og yngste borgere, som vil komme og så lave en officiel indvielse af forsamlingshuset, hvor de vil klippe den røde snor. Og så skal vi have noget at spise. De landsbyer, der blomstrer, det er der, hvor der bor nogle folk, som også sørger for, at der sker noget. Og det ved vi jo godt. Skal der ske noget på landet, så skal der være nogle ildsjæle, der skal være nogen, der tager fat i tingene. Nu har I jo så, I er gode til at søge puljer, og det skal man også gøre, få pengene herud, og så få dem omsat i noget godt. Det er I gode til, og det kan jeg fornemme, at det vil man også fortsat være. Så det er en fornøjelse at se resultatet her, og det her det er et godt eksempel på en blomstrende landsby. Så stort tillykke med det, og det er altid en fornøjelse at komme her. Det tror jeg, provsten vil køre videre på i talen senere. Og så synes jeg, så vil jeg gerne se vores ældste borgere i byen, og den yngste, og den ældste, hvad vi sådan har kunne pejle os frem til, det skulle være Knud. Og den yngste, vi har i byen, det skulle være lille Toge. Værsgo at klippe. 1, 2, 3. Så.
i stuen ind, ude fra Danmarks haver. Hornet modnes i sommervind, hannegal over lyset sind. Stiger bag gavl og grene, væsse som kniv mod sine. Og det her forsamlingshus, det er jo et vigtigt og betydningsfuldt hus. Så det handler kort og godt om at have et holdepunkt, et samlingspunkt. Og det har forsamlingshuset her i Snæbum været i 85 år. Der tales jo meget om affolkning af landområderne, butikslukninger osv. Og der er det dejligt at opleve det liv og det engagement, der er i mange forsamlingshuse. Her i Snæbum, der er det ikke blot et museum, man holder liv i, men det er et levende hus, som oven i købet kan samle midler og frivillig arbejdskraft til en flot renovering. Og det er en fornøjelse at opleve, hvordan man står sammen om tingene her i Snæbum, hvordan nye idéer opstår og føres ud i livet. Og det er også dejligt at opleve det engagement at gå på mod, der præger stedet her. Fejring af Sankt Hans, det er en god tradition at give videre til sine børn. Vi elsker vort land, og med svæver i hånd, skal være uden velskæmne, berette os kende. Men mod ufredens ånd, over mark under strand, vil vi både for fædrenes gravhøje tænde. Hver by har sin hjem, så hver sov sine folde. Dem vil vi fra livet med glæde udfolde. Vi vil fred her til land, Sankte Hans, Sankte Hans. Den kan vindes, for hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Vi vil fred her til land, Sankte Hans, Sankte Hans. Den kan vindes, for hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Men vi ved jo, du er en stor elsker af sunde ting og helseting, så vi har fundet en lille gave til dig her. Med lidt kildevand og grovkiks og sådan noget her til Ja. Men formanden der for kultur og fritid skulle jo også gerne have en lille hilsen, som har, så ham har vi også. Det er godt at have noget at skylde hernede med. Der er hænderne fulde, kan man roligt sige. Ja.